glædelig 5. december. Jeg er på vej ned til bageren, og det er jeg, fordi at jeg gerne vil overraske Niklas med rundstykker. Der vi nemlig holder månedsdag i dag. Vi har ikke månedsdag, skal lige siges. Der har vi først den 7. Men vi kan ikke holde det den 7. fordi at han er på arbejde der. Så vi tænker at holde det i dag. Så følg med! Ja, så er jeg lige kommet ud fra bageren af, og nu er jeg egentlig bare på vej hjem. Jeg har også lige fået købt nogle æg, fordi at, ja, nu plejer Niklas altid at lave scramble egg til mig. Så nu tænkte jeg, at nu vil jeg altså prøve at lave det til ham. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan snakke, når jeg kommer hjem. Også fordi, at han må helst ikke vide noget. Okay, så er jeg kommet hjem, så jeg tænker, at lad os bare komme i gang med at lave det. Okay, så er maden færdig, og nu tænker jeg bare, at vi går ind med det, fordi er der noget bedre end mad på sengen? Det tror jeg ikke, der er. Og så får han også en lille gave i dag. Glædelig til månedsdag, min skat. Godmorgen, og tak. Ja, hvor er fandme svært ved at slå. Det synes jeg allerede, du har slået det, både med pølser og pandekager og sådan noget. Ja, smart sig om det længe. Jeg kom ikke med det på sengen. Nej, det er rigtigt. Men ja. Ja, jeg har også en lille gave til dig. Ja, det har jeg også. Jeg ved ikke, om vi kan filme os begge to på en gang, eller om du vil åbne din først, eller skal jeg åbne min først? Om din først. Jeg ved godt, der er to, men den ene, den er til lørdag. Ej, har du også købt to? Ej, så var det da godt, jeg gjorde det, eller så var det bare sådan der, så har du bare købt to, og så har jeg bare sådan en. Lille ting til din juleby. Wow. Ej, det er sådan en telefonboks. Det er der også smidt nemmere i. Ej, så bliver du også glad for din gave. Og du skal passe meget på. Ja, jeg skal indbakke længden. Jeg havde ikke noget gavepapir, sorry. Nej, en lille snekugle. Med? En dut. Ja. Undskyld. Og et par handsker. Ja. Jeg ved ikke, om du stadigvæk havde dine for sidste år, men jeg tænkte, at vi skal nemlig også nogle andre ting i dag. Så kan du måske fryse dine fingre lidt. Shit. Jeg er så sød. Kan vi stille den hen ved siden af telefonboksen? Tak skal du have. Og ja. Det er så lidt. Dit nuldyr. Ja. Så glæder dig til din rigtige månedsdagsgave. Mm. Nå. Nu vil vi spise, og så tænker jeg bare, at vi vender tilbage, når vi har spist. Okay, jeg håber, I kan høre os, men lige nu står vi nede på Horsens Banegård, fordi jeg har overrasket Niklas med, at vi skal til Aarhus. Jeps. Bare ind på en rigtig kærestehygge. Og hvor så? Det er også allerede kommet, så ja, nu går turen til Aarhus. Yep. Og ja, så må vi se, hvad vi skal lave derinde. Så er vi i Aarhus, og vi føler lidt folk, de nedstiger os, fordi vi har nissehuer på. Men altså, det er jo december, så det er bare folk, der er kedelige, ikke os. Så ja, nu er vi gået lidt rundt, og så er det spændende, vi skal lave. Jeps. Glæder du dig? Meget. Første kæresten får øje på, det er bubble tea sted. Og muligvis kan man nok få taro derinde, måske. Vi er blevet rigtig glade for det der taro der. Ja. Ja, lad os gå ind og høre, og ellers så har de jo mange bubble tea steder. Så kan vi altid bare finde et andet. Vi kigger bare. Okay, så vi sidder lige nu og venter på vores taro, og Niklas står og snakker om, hvad han vil prøve næste gang. Taro coconut. Ja, den vil han prøve næste gang. Så det kan være, der kommer en lille taste test.
Okay, så vi lige været henne og smagt en smagsprøve med noget suppe. Det var da meget lækkert. Alt godt at suppe, det her været her. Ja, og så opdagede Niklas nogle forskellige boder. Og ja, så vi selvfølgelig også lige... Hello Kitty. Hello Kitty. Så ja, lad os se, hvad de her boder har at byde på. Med Niklas. Dramatisk titel. Lige hernede på den her plet her. Så drejer vi kameraet. Blev der optaget digte. Dramatisk scene. Se det på TV2 Play. Ikke reklame. Tillidstest kan jo gøre normalt, uden at Niklas kommer ud med en hel masse. Ja, glem det, katter. Ej, du er så kedelig. Ja, så må vi komme og kedelig herfra næste år. Det er til os to, skat. Nej. Vil du ikke gå med dem, hvis jeg købte dem? Jo, det vil jeg gerne. Den her gad jeg godt prøve. Pære eller snot? Den er ikke så slem. Strawberry or Carolina Reaper? Banan eller blæksprutte? Blue bubblegum or toothpaste? Det er heller ikke noget. Cola eller hundemad? Tropical og snail. Okay, jeg kan lige så godt sige, hvilken en jeg ikke vil have. Jeg vil ikke have snot, jeg vil ikke have blæksprut, jeg vil ikke have snail. Alt andet, det er fint nok. Jeg vil ikke have nogen af dem. Sidst jeg prøvede sådan noget binbusle at kaste op i 2 dage. Jeg har også prøvet at kaste op i dem, men det var fordi, jeg fik en, der smagte bræk. Ja, har du også prøvet dem? Ja. Nej. Det var rådende ikke. Skal vi fortælle dig, hvad jeg har i planer i aften? Ja. Vi skal involvere dem der. Skal vi have masker? Koala. Ja, der er en koala. Ja, yeah. Nu har vi snakket om dem så længe, så det, ja. Jeg tænker dagen i dag. Ja, det gør vi. Ja. Så ja, skat, vi skal lægge ansigtsmaske i aften. Hvor hyggeligt. Og se, jeg kunne gå igennem hele normalt. Ja, du kunne gå igennem hele normalt, uden at købe noget. Uden at købe hele ting. Det fortjener en myse. Jeg er så stolt af dig. Tak, det var fandme også en tid. Nå, skat, skal vi gå op i mit galleri? Ja, det er jo dit galleri, jo. Bruns galleri. Ja, fordi hvad hedder du? Bruns Hævetavn. Jeps. Så er vi inde i Bruns galleri, aka inde i Niklas' galleri. Hvad kan man sige? Man har lidt penge. Ja, så ja, nu tænker jeg at gå lidt på julegavejagt. Jeps. Så P.S. mennesker, jeg har fundet ud af, at man kan få det i en Dubai. Den her skide Dubai-chokolade herinde. 220 gram, 150 kroner. Det er det, der jyden går op i mig. Det er kraftigt, det er dyrt. Ja, men så er det godt, at vi har tingene til at lave det selv. Yep. Prøv lige se de her små sæber. Jeg går lige den her. Ja, de er så søde. Nå. Det manglede bare rensdyret, så havde vi dem alle sammen. Så nu tænker vi at gå ind i Flying Tiger. Thank you.
En blyant. Ja. Prøv at se, hvis man spidser fra den her side af. Ja. Oh my god. Se lige, hvad jeg så. Åh, det er så. Ej, klæder den mig ikke? Nu er vi kommet ud fra Bruns Galleri, og de har så allerede tændt lysene. Wow! Yep. Så det er meget flot. Ja, nu nyder vi bare lige at gå her i det dejlige bare, lys. Bare slapper af. Ja. Vi er stadig lige et par timer, inden vi skal komme til toget. Jeps. Og så har Niklas jo også nogle planer. Yep. Så det er jo meget spændende at se, hvad det er for noget. Så ja. Taste test på kokostop. Fra bæren, ting, et eller andet. Ja, fra Emmas. Det er hård. Mmm. Man skal have kokostop. Mm. 10 ud af 10. Ja. Er lidt hård, men... Sådan omkring. Hvad giver du den? Samme. Vi er bare du af ind i Bruns Galleri igen. Det var lidt koldt at være udenfor. Ja, så står vi nede på barongen. Cirka 20 minutter for tidligt, men toget er der, så vi kan sætte os ind i rammen. Ja, så nu går turen tilbage til Horsens, og så må vi se, hvad Niklas har planer. Dam, dam, dam. Så er vi tilbage i Horsens. Ja, yep. Yes, så er det min tur til at surprise. Så ja, nu er vi bare hen et sted, så klarer jeg ikke ved, hvor jeg er. Det er meget værd her. Ja, det er ikke ligesom i Aarhus, der. Der var det bare koldt. Ja. Her, der regner det. Så, ja. Jeg tænker det bare, at jeg filmer videre, når at, vi er der. Eller sådan, ja, filmer sådan små stops. Vi går, by the way, her lige nu, folkens. Jeg lader bare den her video køre. Ej, okay. Er det her sådan hævn for sidst, eller hvad? Hvad mener du? Ja, dengang, hvor vi skulle ud og bowl, hvor vi går hele vejen den der buden om, og så er det bare sådan, så går vi lige tilbage igen. Nej. Vi er på vej tilbage. Ligner jeg et hævngæret menneske? Ligner jeg en person? Er det fordi, vi gerne er op på 10.000 skridt? Ligner jeg en person, der kan finde på at snyde mit eget nulledyr? Hvad? Ligner jeg et menneske? Der kan finde på at drille og snyde mit nulledyr? Ja. Hvad? Bruger der en lille ting? Hvad? Det ved jeg ikke. Nå. Det er da ked af at høre. Hvad du tror, det er om mig? Ej, er det derinde? Yes. Ja. Ej, skal jeg... En disk. Nå, mennesker, jeg ved ikke, hvor du kan høre mig, men... Surprise, det er nu, det bliver. Du skal ind på den indiske restaurant, der er herinde i Horsens, og den er egentlig god. Ja, hashtag no reklame, man kan virkelig anbefales. Jeps, så ja. Nu skal vi bare finde ud af, vi skal her at spise, og vi har fået plads ovenpå. Yes. Så kom pladsen. Okay, så jeg tænker at tage den her, så med ris, med kylling. Og så tager jeg bare en Pepsi. Hvad tager du, skat? Jeg tager en gang chicken masala med kylling, og så en mango lassi. Yep. Og så selvfølgelig nam med hvile og... Jeps. Mega god mad.
rigtig god mad om lidt, og man bliver mæt. Mm, meget. Ja. Og ja, som I kan se, så regner det igen. Jo, det er i dag. Ja, det er Danmark, når det er bedst. Ja, så nu tænker jeg bare, at turen den går hjem af. Den går hjem til mig. Og så bare skal hygge. Ja, hygge og slappe af og lægge ansigtsmask og se julekalender. Og hvad der ellers er. Yep. Så jeg tænker bare, at filme videre, når jeg kommer hjem. Yep. Ja, så er vi lige kommet hjem. Yep, og jeg har lagt mordyne på grund af hygge. Yep. Og så skal vi derfor lagt masker. Ansigtsmasker med vores nye hårbånd. Ja. Så lad os lige få dem på, og så se, hvordan vi ser ud. Yep. Med sådan nogle her masker. Okay, jeg har taget mine briller af, så jeg kan ikke se en skid. Men jeg tænker, lad os lige prøve at få åbnet dem her og se, hvordan de ser ud. Vi har også fået vores rigtig smarte. Og jeg fatter ikke, hvorfor jeg skal have det her pandebånd her på, når jeg ikke har noget hår. Fordi de er søde. Nå, let's open. Det skal lige siges, det her var nogle masker, jeg fik af en fan. Skud. Ej, de er helt kolde og slimede. Det er det eneste, jeg hader med masker. Det er, de er så kolde og slimede. Men altså, det er jo det, der gør det jo. Åh, oh, jeg havde hånd og lort her. Vi ser ikke engang sidde ud med den. Vi ser grimme ud. Må I se dig? Ja, det er sådan her, vi ser ud. Og det skal jeg så sidde med i et kvarter. Så jeg ved ikke heller, om jeg kan se juleplaner med det her på. Også fordi jeg kan sgu ikke se en skid, jeg er sådan en blind muldvarp. Det var alt for den her julekalender, skrådstreg lille mini-vlog. Den blev åbenbart længere, end jeg troede. Ja. Jeg skal lige tage et billede til Instagram der. Men ja, så tænker jeg bare, at vi ses i morgen til den 6. december. Yep. Hej.